Wow, super seere. I er der jo endnu en gang, og I bliver flere og flere hele tiden. Jamen altså, det er fantastisk, og jeg er imponeret over jer. Og I har jo sat jer godt til ret i sofaen. Så velkommen til. Det her, det er jo Jarens Corner. Det er jo her, hvor at jeg har sanger, skuespillere eller andre kendte mennesker, komikere i studiet for eksempel, som jeg har i dag. Og det er jo Claus Wunderhit, jeg har i studiet endnu en gang. Så velkommen til dig, Claus. Altså, du er jo en mand med pladespiller, ja. Og du tager ud og underholder, ja. Og det så vi jo faktisk også i den forrige udsendelse. Ja, det var en god udsendelse faktisk. Ja, det var det faktisk, det var og du fik spillet en del plader, ja, det gør jeg. Og det har jeg tænkt mig, det skal du også gøre den her gang. Det er glad for. Og du har jo i hvert fald taget en stor samling med jo. Jeg har taget Flemming Knudsens plade sammen med igen i dag. Ja. Ja, og det er jo godt, for der er jo masser af godt musik. Der er masser, jeg ved ikke helt, hvad der er i, men der er masser af gode ting. Og der er jo noget med, at vi skal prøve lykken. Den vi skal prøve lykken. Ja, det bliver, så skal prøve lykken. Lykkepladen kalder vi det. Ja, så hiver du bare et blad. Ja, og så hører vi den. Så må vi høre den, uanset om den er god eller men den er fra Flemming Knudsens pladesamling. Ja, ja. Og de er der ikke lige ved, hvem Flemming Knudsen er, så er han tidligere borgmester i Aarhus. Mm. Og også rådmand. Det synes jeg faktisk er flottere end borgmester, rådmand. Ja, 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 det er rigtigt. Det er rigtigt. Men Jarin, hvad skal vi snakke om? Jamen altså, jeg kunne godt tænke mig, for jeg kan jo faktisk huske dig tilbage i tiden, i 2004. Ja. Hvor du var med i et talentkonkurrence. Ja, det er rigtigt, ja. Og det kunne jeg jo godt tænke mig at høre lidt om. Ja. Fordi der er sikkert mange seere, der sidder derude og tænker, Claus Wunderhit. Ja. Ja, ham så jeg da forresten tilbage i 2004 i fjernsyn. Det er mange år siden, ja. Altså prøv lige at fortælle, hvorfor du jamen, lige... det var jo lige, kan man sige, i talentshowsenes vorden. Der var et program, der hed Scenen er din. Mm-hmm. Hvor vi blev kontaktet af nogle rigtig søde mennesker, som sagde, vi vil gerne have noget Aarhus med. Og der var jeg jo lige godt startet som Aarhus ambassadør. Ja. Og det hoppede vi så ind i, og Bubber. Ja, den kan jeg Bubber. Ja. Og prøv at se, hvad der ikke er sket med ham. Altså, han er blevet en kæmpe stjerne i dag. Det er han. Så jeg kan kun anbefale, at man er med i de der talentshows der, fordi langt, langt de fleste mennesker bliver store stjerner. Ja. De bliver store stjerner. Okay. Ja, inklusiv dig selv. Tusind tak. Ja, altså... Men hvordan er det sådan en proces op til sådan, at det er jo et kæmpe show? Det er et kæmpe show. Ja. Altså, hvor lang tids forberedelse og ting og sager er det til så det show? Jamen altså, jeg ved faktisk ikke, hvor lang tid folk går forberedelse på det. Jeg har forberedt mig meget på det, kan jeg huske. Okay. Og vi var jo to dengang, vi var mig og så en trommeslager. Og det, der måske er lidt mærkeligt, det er, at man brænder det hele af på 2 minutter, og man forstår ikke helt, hvor mange mennesker, der reelt ser og kigger på det, fordi det er jo millioner, der sidder og kigger på en lige pludselig. Ja, det skal man selvfølgelig lade være med at tænke på. Men jeg har faktisk kun godt at sige om det egentlig, altså, fordi at, det gav mig en masse jobs, så giver mig stadigvæk jobs. Så det kunne du virkelig mærke bagefter, at folk de kimer dig ned, fordi de har set dig i fjernsynet? Men jeg var glad for at få oplevelsen, fordi at men vi lever jo kun ganske, ganske kort tid. Ja, det er jo det. Og specielt når man laver sådan noget, som er så mærkeligt som mit er, og hvad der så få, der laver det, jamen, altså, det er jo svært at finde nogle platforme, hvor man reelt kan fyre sit år af. Og det går jo væsentligt bedre i dag efter, at... Ja, det må man jo sige jo, det må man sige. Men altså Claus, jeg tænkte jo lidt på, altså du har jo taget så mange klip med i dag. Jeg synes næsten, vi skal se en af de klip, fordi du har faktisk så meget guf med hjem. Ja. Og så kan vi jo snakke lidt videre. Ja, det kan vi gøre. Måske skal vi se en episode af Vagterne. Ja, det kunne være sjovt. Ja, jamen super seer. Her kommer Vagterne, specielt til jer. Vagterne, Vagterne. Tjekker buksedragterne, skulle vi lige få røven med. Vagterne, vi jagter dem, der slinker lidt på takterne, så skal du have noget med. Vagterne, skal du have en kravstam med? Vagterne, vi jagter dem. Kan du huske det, Ivan? Det var til året bypest, hvor vi sidder og vagt. Kan du huske det, Ivan? Det er rigtigt. Det er din historie den der Mogens. Det skal du fortælle. Jamen, jeg kan godt lide at tage lidt røg på Mogens der. Han kan også godt tåle. Det kan han sgu. Og det er klart, Ivan og mig, vi har selvfølgelig et team, men en skal jo bestemme. Så kommer der sådan 5 hip-hop-typer mod mig. I fuldstændig ens klæder, de går ligesom. Ja. Det er noget grimmere noget, Mogens. Det er så mig, der tager de afgørende beslutninger på de afgørende tidspunkter. Det viser sig jo, at det er jo
Hun grimmer kærlig, det er jo frivillig brandkorps, samariter fra Odder, som skal ind og finde en mand, der åbenbart har faldet over en pind. Så det var meget stort drama for dig, Mogens, den dag. Så gik du fuldstændig ned med flaget. Og der var, tror jeg faktisk også, du var hjemme og skifte underbukser bagefter. Skal du have en krasser med? Ja, det var en lille ting, som jeg lavede jeg til Smukfest faktisk, Skanderborg Festival. Okay. Jeg lavede sådan nogle små klip der. Og jeg synes, det var også sjovt at lave. Altså, det går godt, men, men hvordan kommer du på det? Altså, der skal alligevel noget til at kan komme på sådan nogle sjove klip. Jamen, jeg synes, det er faktisk nemmest at komme og finde på. Altså, det sværeste er at få det lavet og få kamera til at køre og alt muligt. Altså, det nemmeste er jo faktisk ideen. Jamen, altså, er det bare sådan, kommer du bare lige på det sådan lige sige, ud i det blå, det og så bare har sige, du faktisk... Kom idé, så kommer der det, ja, fuldstændig. Nå. Altså, idéerne, det er de nemmeste. Ja. Det sværeste, det er at få det standard, som jeg kalder det. Altså, at få fundet nogle folk, der vil være med, og få filmet, og få det afviklet, og få det solgt, og få nogen til at få vist det. Nå. Altså, det nemmeste er jo at lave det. Okay, ja. Jamen, det er jo dejligt, at du er så fyldt med idéer. Ja, altså både og. Altså det kan være lidt frustrerende, hvis man ikke kan komme af med sine idéer, selvfølgelig. Ja. Og nu har jeg en ny idé i egen, som jeg får lov til at komme af med. Ja. Nu skal du høre, jeg har jo taget min sav med igen i dag, og ja, det er en anden sav, jeg har taget med. Og ganske kort fortalt, så ser den sådan her ud. Og den har jo modsat den, som jeg spillede på af Carsten Knudsens sidste gang. Så har den lige sådan et håndtag heroppe i toppen. Ja, og jeg har lagt mærke til, at den har heller ingen takker. Den har ingen takker, nej. Så den kan du ikke komme til skade på? Den kan ikke komme til skade på, nej, og det er jo egentlig også dejligt nok. Ja. Det, der så er også specielt med dem, som interesserer sig for save, og det er der jo rigtig mange mennesker, der gør, det er, at den har en større ambitus. Det vil sige, at den kan tage nogle flere toner, altså nogle dybe toner, og så meget, meget højere. Okay. Og nu vil jeg så lave det eksperiment, fordi vi sad lidt før i udsendelsen, så kunne ikke rigtig finde ud af, hvad jeg skulle spille. Nej. Så nu vil jeg stikke hånden ned i Flemming Knudsens pladesamling. Så det bliver rent tilfældigt, det er totalt random, hvad jeg spiller. Og så skal du bare se, om du kan spille til det. Nu kigger jeg over på dig, Jan. Ja, det er super godt, Claus. Og trækker en lille singleplade. Det er jo næsten ligesom... Og der kom desværre to op her. Men det bliver den her. Det bliver det der. Med... Nu er det ikke lige, hvad for en der er. Den er farvet ved ny. Den er flot, den her. Ej, Up the Junction hedder den, med Squeeze. Og jeg har ingen idé whatsoever, hvad det er for noget. Nej. Men jeg synes, vi skal prøve at høre den lille plade her. Ja, det synes jeg, den er bare flot. Så ser vi, om jeg kan spille til. Ja, den er god. Kom så, Claus. Kan du spille til den? Nej, den er simpelthen for ringe, den her. Den ryger simpelthen af igen. Den giver jeg ikke spil til. Men så har du snydt lidt. Ja, jeg snyder lidt, fordi det her det var slet ikke, hvad jeg regnede med, at Flemming Knudsen han hørte. Så jeg tager simpelthen lige en her, som jeg ved er noget bedre. Og det er en pige, der hedder Susanna, som hedder Susanne Lana. Ja, hende kender jeg godt. Hende har også haft i studiet, jo. Har du det? Ja, da. Ja. Og så spiller jeg lige lidt længere hen. Det var da godt, og det var Susanne Lanas, Storre var guld, og det var en af hendes allerstørste hits jo. Okay, er det det? Ja, det var det. Okay, ja, det var slet klar over, det var sådan en tørstbasker. Det var en af hendes store. Ja. Det jeg lige vil slutte af med, inden vi skal til noget helt andet, det er,
og fortælle om, at jeg var på sådan et savseminar i foråret her, nede i Frankrig, hvor jeg tog min bil, tog min kone med, satte hende af i Paris og kørte videre ud i Baskerlandet. Ja. Ej, Bretagne, det er ikke Baskerlandet, Bretagne. Ej. Og der mødtes der sådan nogle savnørder derude, og det der var mærkeligt, det var, at de talte faktisk kun fransk, og jeg forstår ikke så godt fransk. Nej. Men vi hygger os faktisk sammen en hel weekend. Uden at kunne tale sammen? Ja, vi kunne jo godt forstå hinanden lidt med nogle forår, men altså... Det er sådan noget kropsforår. Ja, kropsforår og sådan noget. Ja. Det var rigtig dejligt. Ja. Og der fik jeg så lidt fat i den her model her, okay, som går for at være en af de fineste save, hvis man er inde i savkrise. Der findes også en fyr nede i New Zealand, som laver noget. Men i savkrise, savførkrise, der siger man, at, at det her det er en af de fineste save. Jamen det vil sige, at du har givet en formue for den der? Det har jeg. Ja, men jeg har også mange penge jo. Ja, det har du nemlig, Claus, fordi problem. Du er jo en... Mit problem var, at jeg ikke har nogen penge, men det har jeg. Ja, jamen det er jo dejligt. Det er jo altid rart at have lidt på, på gistebunden. Og det må jeg rigtig af i hvert fald. Jamen det er jo dejligt. Ja. Hvis jeg bare kunne sige det samme, Claus. Det kan du garanteret. Nej, det kan jeg nemlig ikke. Du vil ikke sige det. Nej, jeg kan ikke sige det. Jeg kan ikke sige det. Jamen altså, det var da jo lidt sjovt, at du i anden forsøg alligevel fik fat i en plade. Ja, vi fik fat i en plade. Det var simpelthen for at ringe den der plade der. Den er meget, meget skuffet. Det var meget beatbunder. Det var flot. Det var flot, men jeg må ringe. Claus, vi skal lige se et klip mere. Jamen skal. Og hvad er det nu? Jamen, der er noget med, at du selv har sat og fikset noget. Jamen det er rigtigt. Fordi på et tidspunkt, så lavede jeg en rapsang om Helle Thorning. Ja. Som jeg er meget begejstret for. Jeg synes, hun er en utrolig pæn og dygtig pige. Ja. Og flot også. Ja. Og så sagde hun på et tidspunkt på fjernsyn, at til en pressekonference, der kommer en god løsning i morgen. Og det sagde hun 7-8 gange, nøjagtig en sammensætning. Det var ligegyldigt, hvad man spurgte hende om. Så sagde hun, der kom en god løsning i morgen, og det synes jeg var sådan dejligt, og det er faktisk på grund af 10 også. Yeah. Det vil jeg sige til dig, Jan. Der kommer en god løsning i morgen, hvis det her det falder sammen, og det ikke, så kommer der en god løsning i morgen. Yeah. Og der lavede du sådan en lille sang til, og nu synes jeg, vi skal prøve at se her, jeg lavede en lille video også. Så du har simpelthen gemt det der minde med, hun, hun gentog det så mange gange. Selvfølgelig, ja. Og du er en god rapper, for det skal vi nemlig høre nu, ser jeg. Claus Wonderhits rappe i god stil kommer her. I dag vil jeg sige, at der kommer en rigtig god løsning i morgen. At der kommer en rigtig god løsning på det her spørgsmål i morgen. Der kommer en rigtig god løsning i morgen. Du kan regne med, at der kommer en rigtig god løsning i morgen. Der kommer en rigtig god løsning i morgen. Ja, jeg kan bare sige, at der kommer en god løsning i morgen. Og der kommer en god beslutning i morgen. Sig kor som hindhælde Thorning, der kommer en rigtig god løsning i morgen. Det du hørte i går var et fatamorgana, så gentag. Manjana, manjana. Sig kor som hindhælde Thorning, der kommer en rigtig god løsning i morgen. Det du hørte i går var et fatamorgana, så gentag. Manjana, manjana. Der kommer en rigtig god løsning i morgen. Ja. Yeah. Du har regnet med, at der kommer en rigtig god løsning i morgen. Yeah. I dag vil jeg sige, at der kommer en rigtig god løsning i morgen. Der kommer en rigtig god løsning i morgen. Tænk på, at nu bliver det billigt. Send nogle håndtegn afsted til Willy. Sig det igen, som hindhælde Thorning. Der kommer en rigtig god løsning i morgen. Ja, jeg kan bare sige, at der kommer en god løsning i morgen. Sig kor som hindhælde Thorning. Der kommer en rigtig god løsning i morgen. Det du hørte i går var et fatamorgana, så gentag. Manjana, kan du ikke lade være med at drikke for ofte? Eller ligger du bare der og mangler en hofte? Har du mistet dit arbejde og sover urolig? Hiv stikket ud og tag det helt roligt. Der kommer en rigtig god løsning i morgen. Sig kor som hindhælde Thorning. Ja, jeg kan bare sige, der kommer en god løsning i morgen. Det du hørte i går var et fatamorgana, så gentag. Manjana, manjana. Sig kor som hindhælde Thorning. Der kommer en rigtig god løsning i morgen. Det du hørte i går var et fatamorgana, så gentag. Manjana. Har du problemer med et barn, der har fået kolik? Er du bagud med banklån og matematik? Er det svært at komme af med din andelsbolig? Hey man, tag det helt roligt. Der kommer en rigtig god løsning i morgen. Wow, Claus Wonderhits rappe. Og han var lige frem god til det. Altså Claus, jeg har jamen det var meget venligt sagt. Og det var noget en speciel musikvideo, må man sige. Ja. Kan du ikke lige prøve at fortælle om den proces der med den musikvideo? Jamen det var fordi jeg altid har været vild med kortstæng. Og som dreng også syet en lille kortstæng. Ja. Og så tænkte jeg, det må være muligt at kunne brodere Helle Thorning. Ja. Og så fandt jeg et billede af hende, og så gik jeg ned i en broderiforretning, der ligger i Aarhus. Broderi Moderne, utrolig dejlig forretning, med masser af forskellige tråde, alt rigtig fedt. Og så havde jeg fået lavet det mønster, jeg havde ligesom
det er svært at forklare. Mm. Men det er sådan noget teknik med... Og så... Det var det som en naturlig ting i verden. Så fik jeg det, de der tråde og de farver, og så fik jeg standard sådan noget videokamera. Så sad jeg 16 timer og syede den der. Så tog jeg et billede hver minut, så tog jeg et billede af, hvor langt jeg var kommet. Det og det blev lige nøjagtigt den længde, det skulle være. Det er sådan lidt tegnefilmagtigt, kan man godt sige. For det er også noget, man tager billede. Ja, det er bare sådan lige mange sekunder. Ja. Men jeg var faktisk også selv overrasket over bagefter, hvor godt det kom til at ligne. Men det ligner fuldstændig. Det er i hvert fald hende. Men er det første gang, du nogensinde har rappet? Ej, jeg har faktisk rappet før. Vi har lavet nogle andre sådan noget løg. Men på den måde, det er så hårdt. Ja, som altså siger, der er lidt hiphopper alligevel. Ja, om det er der. Det er glad for, du siger. Jeg føler også selv du nogle har mange talenter, må man sige. Du er en mindelig mand. Ja, det har du altså også i egen. Nå, jamen tak. Ja. Men Claus, altså, når du er ude og optræde, ikke også, med det der orgel der, altså, du tager rundt til alle mulige arrangementer. Mm. Det gør faktisk. Og folk er mega begejstret hver gang. De er i hvert fald glade. Ja, du er simpelthen... Du bruger sådan flotte ord i egen, mega begejstret. Ja. Altså, de er super glade. Det er måske også et godt ord. Jamen, har du nogensinde kommet til en fest, hvor der har været nogen, der bare har været i dårlig humør og været lidt slukøret? Jamen, jeg er jo egentlig lidt heldig, fordi at, det er jo dejligt at skal optræde for eksempel en fredag eller lørdag aften, hvor folk på en eller anden måde ligesom har skruet de gode humør på. Og så er det jo, de er jo ikke sådan ligesom en pandefod, der kommer ud og ringer på og siger, nu skal vi fjerne jeres møbler. Altså, det er jo en helt anden situation, jeg er i. Og folk er glade, og de vil gerne høre noget god musik, og så har vi jo skruet vores show sammen, så... Jamen i al beskedenhed, så er folk rigtig glade for det, og det har de været i snart 10 år nu, så det er jeg selvfølgelig super taknemmelig for, og glad for, at det lykkes mig stadigvæk at finde på nogle nye ting, og holde fast ved nogle gode gamle ting, og, og folk gider ringe til mig frem for alt, det er jeg jo super glad for. Ja. Så har jeg lige udvidet lidt med noget DJ og sådan, det er folk også super glade for, det er det. Og noget sav, altså så... Men hvor mange gange er du egentlig ude og optræde i løbet af et år? Det ved jeg faktisk ikke. Det har du ikke engang talt på? Jeg aner det ikke. Hold da, det er men der er jo mange weekender, ikke også? Altså, og hverdage og alt verdens ting. Jeg var i København i går og skal videre til Silkeborg faktisk i morgen. Og, jamen, altså. Jamen nu når du kommer så meget rundt, føler du så ikke nærmest, jamen du har været alle steder? Jeg har været mange steder. Ja. Jeg vil sige, at jeg har været rigtig, rigtig mange steder. Du føler nærmest, når du går ind i døren, så, nå ja, det er ligesom hjemme. Ja, men altså, det er, hver gang man er ude og optræder, så er det jo jeg, det ved du også, hver gang ny. Det, man skal starte forfra hver gang. Ja. Ja. Og det er jo det, der er hele kunstens, optræde kunstens regel. Man starter jo forfra med det, vi kalder et koldt publikum. Altså publikum, som ikke rigtig ved, hvad var det nu, det var. Der er selvfølgelig nogen, der kan genkende mig fra gamle dage. Men du ved, humoren har også udviklet sig meget. Ja. Altså for 25 år, altså se en udsendelse for 25 år siden, som jeg synes var monster sjov dengang. Det er jo ikke nødvendigvis sjov på samme måde i dag. Nej, altså, så humoren flytter sig? Humoren flytter sig fuldstændig, Og du flytter med? Ja. Det er da noget en kunst. Det er jeg glad for, at du siger det. Altså Claus, du har så altså mange talenter. Jamen du er en venlig mand. I hvert fald inden for det her, vil jeg sige. Ja. Men ved du hvad, Claus, jeg ved jo også, at du er jo så glad for det der orgel der. Og du har mange orgel derhjemme. Ja, det har jeg. Har du en 8-9 stykker? 8 eller sådan noget? Jeg har 7-8 stykker, tror jeg. Som også, nogen står derhjemme. Altså min kone er ikke så vild med at få flere orgel med. Nå, det har hun alligevel ikke. Nej, det har hun ikke. Så der står nogen i sådan nogle flightkasser rundt omkring. Ja. Altså jeg kunne godt forestille mig, hvis jeg kom hjem i dit hjem. Ja. Så vil jeg, skal når jeg åbner døren, så vil jeg se et orgel i røgelset. Ja, det gør du. Og så når man kommer ind i køkkenet, så står der et orgel der. Og ude på toilettet også. Og så videre. Nej, det er det ikke. Sådan er det ikke. Jeg har sådan et arbejdsværelse nede i min kælder, hvor de står væg til væg, vil jeg sige. Hvor de står. Altså, men altså, jeg tror, jeg tilhører en type mennesker. Jeg kender faktisk et par stykker mere, som også samler på nogle af de orgler der. Der findes nogle mennesker, som går fuldstændig amok over sådan en gammel halløj. Og der er jeg en af dem. Okay. Jeg synes, de er super spændende. Jeg var lige for 14 år siden, var jeg til en fest hos en fyr. Og så så jeg lige pludselig ude i hans garage. Der stod et orgel, som jeg aldrig har set før. Ja. Og den har jeg så aftalt, at jeg måtte købe for penge selvfølgelig. Og så skulle jeg lige snakke med min kone. Hvad siger du, søde skat? Og så ryger der en med ind i samlingen. Du får næsten altid lov til at få din vilje. Jamen altså, jeg har en meget, meget forstående kone. Ja. Som også selv, men hun er jo også i showbiz. Ja, hun er også showbiz, ja. Ja, det er jo Jette Torp. Ja. Og hun er jo en af de kendte sanger. Ja, det er hun. Ja, det må man jo sige. Ja. Men der er jo noget med, at du laver også de der orgler. Altså, du bygger lidt.
Så bygger jeg dem om. Altså, ja. Hvorfor skal de bygges om? Jamen, jeg synes, de ser mere spændende ud. Mange af dem er jo sådan nogle gamle stueovler, som egentlig ikke nødvendigvis præsenterer sig så godt ude på scenerne. Ja. Så har jeg lavet et hestovl, for eksempel, hvor jeg har fundet nogle hesteben under en hest, som har gået ude ved, på en mark ude syd for Aarhus af. Så har jeg taget dens ben, og så har jeg brugt den som ben, og så har jeg lægget ovl ovenpå. Okay. Og så har jeg sådan nogle, der dekorerer den. Og ja, det er jo noget med, at du har nærmest strikket et også. Jeg har strikket det ordentligt, ja. Det er rigtigt, ja. Det har jeg nemlig set på internettet. Ja, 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 ja. Og du har faktisk også været inde i sådan en butik, hvor de handler garn. Ja, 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 jeg har købt alt garn. Og der optrådte du, og pressen, de var helt vilde, for de skulle jo komme. De var der i hvert fald, ja. Ja, ja. Ja, det er rigtigt, ja. Det er rigtigt. Har du set det klip? Jamen, det har jeg da. Jeg, du er altså en af de mest velforberedte studieværter, jeg har meget imponeret. Jamen, tak for det. Nej, men jeg skal jo lige research lidt på dig, inden du kommer. Det gør du i hvert fald. Det bliver man jo nødt til. Jeg bliver mere og mere begejstret. Jeg vil sige til jer, der sidder derude. Jeg bliver mere og mere begejstret for jeg, fordi at, det, som man umiddelbart ser, man tror, man får, det er ikke altid det, man ser, man tror, man får. Så må man jo se, om det er positivt. Eller? Det er meget, meget positivt, jeg. Det er meget, meget positivt. Det er jo dejligt. Ja. Det er jo dejligt. Ja. Jamen altså, Claus, du har jo taget din pladesamling med. Ja, det har jeg. Og jeg ved jo, at du endnu en gang vil gøre et forsøg med at bare trække. Nå, så skal vi have det nummer der igen. Ja, ja, det var en god idé. Det var en god idé. Fordi det er jo sådan lidt, sidste gang, det snød du jo. At den her gang vil jeg altså gerne gå ind, eller hvad med at snyde? Ja, men det er så svært, fordi jeg har fundet ud af, at det jeg jo gerne vil lave, det er så svært. Jeg kender jo ikke de her plader. Okay, så kom den her. Men du har den med altid. Der har vi nummer, der hedder Ole. Og det hedder min storebror, forresten. Ja. Ja. Men det er åbenbart Ekstrabladets vinder. Og det er åbenbart en unge fyr, som kan synge, når jeg bliver voksen. Ja. Eller prøv at drømme noget smukt. Og det skal vi høre nu med Ole. Ja, ja. Jamen, så må vi se, om Ole, han kan synge jo. Jeg tager lige en kage. Den er god. Ja, den er god, den der. Den er god. Jeg har aldrig hørt det før, og jeg synes, den var, det var nærmest sådan lidt en godnatsang. men det var et nummer, som jeg tror faktisk er skrevet af Brahms. Brahms? Okay. Ja, det tror jeg faktisk, det er. Ja. Og så har Ole, vores ven her, en dreng, en vinder, ja, som han åbenbart har fået lavet en tekst eller en eller anden til, mm-hmm. Og han er i hvert fald blevet en Ekstrabladets vinder. Ja, så er det ikke så ringe, jo vel? Så er jeg glad for, at men det var også et godt nummer, jo. Det var et dejligt nummer. Men nu skal vi se dig, Claus. Vi skal jo se et sjovt indslag med Claus, fordi han er jo mega god til at lave noget sjovt. Det kommer her super ser. Ja, altså jeg var jo sådan, det ved jeg drømme helt hen. Det var der nemlig, og det er også derfor, jeg stoppede. Det var derfor, du stoppede. Jeg tænkte, nu falder jeg ind i søvn, og det dur ikke. Fordi nej, vi skal nej, også jeg falder ikke i søvn, jeg bliver sådan helt drømmeland. Jeg siger, du falder i søvn, jeg siger bare, du dysser hen. Selvfølgelig, det er det, jeg siger. Ja. Jeg siger ikke det andet der. Nej. Claus, ved du hvad? Jeg kunne altså stadigvæk godt tænke mig at se en af dine sjove klip. Ja. Skal vi ikke tage en af dem? Vi tager en af dem, jeg egen. Godt ser. Jamen, det kommer her. Specielt til alle jer super seere. Kan du huske det, Ivan? Der med dronningen? Ja, man ser rigtigt. Der var noget med dronningen engang der. Jeg har set mange kendte, det har. Jeg har set Dr. Alban på klippen. Og så kommer hun med ræsen forbi. Jeg går fuldstændig i chok. Jeg har set Johnny Madsen. Han kom gående. Jeg har set Lille Sørensen. Han kom gående. Og så kigger ind. Kan du huske Ivan? Ja, det kunne du tro, jeg kan. Så er det hendes mand. Ja, det er jo dit ansvar, hvor majestaten blev af. Uha. Og så har vi prins Henrik. Han sidder derinde i stedet for, så går du ud fuldstændig i panik. Moses største idol, det er Egnin Hansen. Har han også noget gevær og noget rifler og noget indeni? Fordi så skal der satnemmest have bære. Det er jo farligt noget. Det er snappet godt ned i tekstilerne der, hva'? Her så vi vagterne med Claus Wonderhits. Og han er altså en sjov mand, det må man sige. Claus, du klarer den altså super godt. Er... Jeg kan altså godt lide de der små indslag der. Det var venlig sagt. Jeg har sådan en fornemmelse af, at seerne de også synes, det er lidt sjovt. Det håber jeg. Ja, jeg ved ikke.
Nej. Men jeg har næsten overbevist om det. Men konferencé, det er du også en gang imellem ude som. Ja. Er det typisk sådan en kunstner som dig, der også vælger at have sådan lidt med konferencé? Jamen, jeg er egentlig bare blevet spurgt om det. Så tænkte jeg, at det kan vel ikke være så svært at gå ind og sige, mine damer og herrer, nu kommer Dodo and the Dodos, hvis det er dem, der kommer. Ja. Ellers ville jeg selvfølgelig ikke sige Dodo and the Dodos. Nå, det ville du alligevel ikke. så er jeg blevet spurgt om det nogle gange, altså det har fungeret rigtig godt. Og så har jeg taget lidt musik med og lavet noget chow-chow og noget. Ja. Og så skal man jo lige vide, at når man er konferencier, er det jo lidt en anden métier. Fordi man skal også passe på ikke at tage kunstnernes shine, som det hedder. Nå ja. Altså man skal også passe på, at man ikke bliver så stor som konferencier, at man, ja, det er sådan lidt... At du tager scenen i stedet for dem, det du skal præsentere. Det duer ikke. Nej. Så nogle gange, hvis det passer, så laver jeg noget stå hej, og hvis det ikke passer, jamen, så er jeg egentlig bare en pæn og høflig mand, som jeg altid er, Jørgen. Ja, altså du er i hvert fald pæn og høflig her du er i Jørgens Kroner, jo. Ja. Det må man jo sige jo. Ja. Og sjov. På en god dag. Ja, det er jo det. Ja. Hvor ofte er du ude til det i løbet af et år? Jeg sætter lige musik til, mens jeg svarer på det spørgsmål her. Ja. Det er jeg ude til... Det ved jeg faktisk heller ikke. Det ved du heller ikke? Nej, det ved jeg ikke. Men jeg er den en del gange. Men en del gange? Ja. Okay. Men jeg har sådan lidt fornemmelse af, at kunstnere, de faktisk ofte er ude som konferencerer. Også når nogle de bliver lidt kendte. Nogle typer, ja. For eksempel så en fyr som Michael Carøe er garanteret mig derude. Ja. Okay. Jamen altså, det er jo... Hvad end der sker, væk fra vort kvarter, hvad end der sker, det er Peter Belli. Ja, det er Peter Belli, ja. Ja, helt på samme arm. Ja. Jamen altså, jeg kan godt se, at du har altså pladesamlingen i orden, Claus. Hvad end der sker, bliver væk fra vort kvarter, det er et kanonnummer. Er der samtidig nogen blandt publikum, når du er ude og optræde, at de kommer lige frem og ønsker et nummer? Ja. Det kan er. Du klare det? Det kan jeg faktisk ikke klare. Jeg kan simpelthen ikke klare det der, med at folk lige kommer op og skal til at ønske noget. Jeg kan ikke klare det. Nej. Ej, jeg gasser. Jeg kan klare det, fordi jeg har spillet rigtig mange år. Jeg har jo faktisk spillet rigtig, rigtig mange år. Så jeg kan godt klare det. Så du har pladesamlingen i år? Det er ikke sådan, at jeg stresser op over. Ja, det gør jeg ikke. Okay. Eller så snakker jeg med dem. Eller... Så snakker du med dem fra det, og så har de glemt, at de ønsker et nummer. Undskyld lige afbryder dig. Det er fordi, at vi skal også til at runde af. Ja, det er da faktisk rigtigt, Claus. Det har du alligevel tænkt på. Ja, det har jeg tænkt på. Jeg skulle godt nok lige til at sige men Claus, så ved du hvad, jamen så kan jeg jo sådan set kun sige tak, fordi du kom jo. Tusind tak, fordi I måtte komme. Jeg er super glad for det, fordi jeg også slet ikke, da du ringede, der tænkte jeg, hvad er det her for noget? Og så viser det sig, at vi simpelthen var så en fornøjelse at være med til. Ja. Jeg kan kun anbefale, at man er med. Ved du hvad, Claus? Ja. Det er jeg rigtig glad for, at du siger. Det er virkelig fornøjelse. Så tusind tak for det. Og til alle jer multi-dejlige mega seere derude foran skærmen. Nu må I love mig, at I holder rigtig godt fast på de ting, I kan elske, og passer rigtig godt på hinanden. Og så ses vi jo i næste uge igen, samme tid, samme sted. Vi ses. Ciao, ciao. Peace.